millioner-kampagne var en succes. Gik det godt med ninjaerne? Indbringende, tak. Der er altså ikke nogen klar vinder. Ved du hvad, jeg begynder at tro, at velgørenhed bare handler om at forære sine ting væk. Også mig. Og derfor får hun min pung. Hun må få min håndtaske. Hun må få min vogn. Hun må få min ubåd. Hun må få mit hus. Huset. Vores hus. Jeg vil tro, det gør mig til vinder. Hun må få sin frihed. Må jeg? Ja. Du er nu fri til at gå. Så er du jo vores vinder. Godt. Jeg kommer tilbage senere og henter bilen, ubåden og huset. Og tusind tak for jeres donationer. Hun var virkelig god. Stop! Det apparat er hemmelighedsstemplet. Nej, hukommelsesletteren! Hvad sker der? Hvorfor står jeg her? Nu husker jeg det. Banan. Du er smidt ud. Hvem er du? Dirk, du slettede min hukommelse. Nu må du ikke overreagere, min skat. Jeg slår dig ihjel, og så vil jeg skilles fra dig. Undskyld, herre venner. Appelsin. Jeg ved ikke, hvad vi lavede på skolen, og hvorfor har vi de her sække? Hvem er du? Hvad laver du? Jeg tager alle de ting, I donerede. Vi donerede? Er det en vits, eller hvad? Vær venlig at se der. Au! Au!